Så kommer du lige herned. Så du bliver ved at stramme nok. Hold den frem. Ja. Jeg tror det er en bras eller sådan noget. Nej, det er en stor skalle. Nej, det er en stor bras. Nej, det er en rimte. Ja, for fanden. Jamen, jeg kommer lige ned til dig nu. Nu trækker han bare stille og roligt ind på land. Jeg kommer bare ind. Jeg bare trække den ind. Ja, det gør ikke så meget. Kæft, det er en god rimte. Der er et eller andet piger, de kan altså fange fisk. Det gør jeg sgu ikke. Ja. Nej, det er en rimte. Den har slugt det. Den har nok et det hele. Jeg kunne se, jeg havde ikke sådan en tang her. Jeg har en tang lige her, hvis det er. Du er hægtet helt fast. Nej, det er bare at tage. Der er masser af. Så er der ikke mere med, jeg fanger aldrig nogen fisk. Den er sgu flot. Ja. Ah, Billedet, hvor du står. Ja, hold så. så kan jeg godt give den spræller lidt. Hvad fanden, det er sgu da. Hvis du holder op under finderen her, så har du lidt bid i den der. Hvad er det for Sådan en her, der? Det er en rimte. Nice. Tillykke med det. Det var næsten for hurtigt. Men det kan ikke spises. Men det er meget sjovt. Så hvis man senere fanger en skaller og et eller andet, og brasneren den er meget højere og rund. Ja. Skallen, den har ikke den sidelinje der. Den er over. Okay. Det er meget sjovt. Men de røde finder sådan noget også. Men så er det en. Tillykke med. Og de får os op til 4 kilo, den der. Så lige se. Så sætter jeg, nu har jeg et så meget af den, så kan man kan godt fiske den. Jeg trækker ham bare ned i krogen, sådan den altid er. Så den har nogenlunde med bagenden af krogen. Så var ikke laks, der var i hullet. Endnu. Når de løsner hjulet lidt, så kommer det ud. Jeg fik aldrig lavet det der.